for at give blod for første gang nogensinde, og det er jeg lidt spændt på, men jeg glæder mig også lidt til det, for det er noget, jeg har taget tilløb til i mega mange år. Altså. Jeg har været bloddonor siden marts 14, og jeg er bloddonor, fordi jeg synes, jeg er ung og rask, og så vil jeg give det videre. Det kan jo være, at jeg får brug for det en dag. Det var fedt at give blod for første gang, og jeg er sådan helt overrasket over, at det gjorde mere ondt. Jeg kan vitterligt ikke mærke det. Jeg er sådan helt... Nå, det var det. Det har været rigtig sjovt at give blod med resten af Copenhagen-holdet. Fællesskabet gør det hyggeligere. Jeg vil klart anbefale andre at give blod. Altså det burde næsten være obligatorisk på en eller anden måde for alle at prøve. Når man har prøvet det, så undrer man sig over, at der vitterligt er mangel på blod. Og jeg er jo helt sådan skamfuld over at kunne sige, okay, nu har jeg levet i 36 somre snart, og jeg har ikke doneret blod en eneste gang. Så jeg er kommet i gang for sent, men nu skal der altså bare tågen på.